Hej, jeg hedder Philip, og jeg er udvikler inde på DroneInspect. Her vil jeg lige kort fortælle om de 3 måder, at du kan oprette dronelogs inde på DroneInspect. Den første, det er manuelt. Inde på platformen, der kan du indtaste, hvor har du fløjet, hvad for en drone har du fløjet med, hvor højt har du fløjet, hvor langt har du fløjet, osv. osv. Det gør man manuelt i sådan en formular, og det er super simpelt, og det giver også et rigtig godt overblik over, hvor man har været. Hvis man skal have lidt mere ud af sine dronelogs, så kan man jo tage remote controlleren, sætte den til sin computer, finde logfilerne på remote controlleren, og så uploade dem til vores platform. Det gør det lidt bedre, fordi at i de her dronelogs, der er der et væld af oplysninger, der er gemt. Der er en masse information om batterierne, hvordan har de det, temperaturer, advarsler osv. osv. Alle de her informationer gør, at platformen bedre kan klæde dig på til, hvordan dit udstyr egentlig har det. Den sidste valgmulighed til at uploade de her dronelogs, det er så ved at bruge en service som f.eks. DJI Cloud. Hvis du har en DJI-drone, så vil du sætte din remote controller til automatisk at uploade de her dronelogs. Og så med en lille adgang, så kan DroneInspect så hente de her logs, og så automatisk ligesom ajourføre, hvor langt har du fløjet, de enkelte batterier, hvor meget er de brugt, hvad er deres stand osv. Så det er egentlig ret simpelt.